Hej med jer. Velkommen til en meget anderledes video og en kortere en af slagsen. Jeg vil egentlig bare lige have en opdatering på, hvorfor at der har været lidt mere stille på kanalen, og hvorfor der nok også kommer til at være noget mere stille, sådan måske det næste stykke tid i hvert fald. Kanalen fortsætter 100%, og jeg elsker selvfølgelig at lave YouTube-videoer til jer, men der er bare lige sket nogle ting i mit liv, som gør, at jeg har lidt svært ved at lige finde sindssygt meget tid til det her på den korte bane i hvert fald. Du kan måske huske, at jeg lavede en video, hvor jeg viste dig, at jeg havde købt en ny bil, og det var den her Audi her, så der er noget større plads, og det var der selvfølgelig en helt bestemt årsag til. Måske har du regnet det ud. Ja, jeg er altså blevet far, og så har du tænkt, ej, tillykke, er det en dreng eller pige? Ja, jeg kan fortælle dig, at det er en noget større opgave end bare en dreng eller pige. Det er nemlig to boys, og de ligger altså hernede. De ligger lige her og sover, heldigvis begge to, men det er altså bare en fuldstændig sindssyg opgave med to. Fordi hver gang, at de skal have mad, så skal jeg selvfølgelig også ind over, fordi min kæreste kan ligesom kun give mad en af gangen. Og jeg tror også bare lige, at vi skal nogle rutiner og så videre, før det hele kommer til at spille. Men lad os bare lige for at fortælle dig, at jeg gør, hvad jeg kan på et eller andet tidspunkt for at komme ovenpå igen. Det kommer til at være noget mere stille på kanalen her. Jeg tror, at jeg kommer til at forsøge at lave nogle små shorts videoer, som også rykker ind på min TikTok. Det er lidt nemmere for mig at sidde og redigere på telefonen osv. Men de her, hvor jeg sidder foran computeren, viser der nogle ting osv., der går altså nok lige en kortere periode i hvert fald, før jeg har mulighed for det. Fordi ja, nu er det lige fuldtidsfar-jobbet, som kalder. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at I er friske på at se med igen, lige så snart jeg kommer en anelse ovenpå, og selvfølgelig kan producere videoer til jer igen. Så en opdatering herfra, men jeg håber bare, at I har det rigtig dejligt derude. En af dem er ved at vågne, så jeg må nok hellere stoppe videoen for nu.